Først sådan en der. Ikke med den. Så rører der lige. Sådan en der i. Så næste er det. Så skal vi have en isvin. Og der tager man frysen. Og så tager man lige tøren op, sådan at man får kun det stærke af sådan en. Og så skal man selvfølgelig lige vente, sådan at du kan få den. Den er helt klar endnu, men det kommer. Sådan der. Og så lys for en. Til at søde med. Sådan der. Er det vigtigt, at man hælder det sådan i en cirkel? Eller noget? Ja, fordi så stræder også ud over det. Ja, nemlig. Og hvor meget sætter du den så på der? Fuld boost. Fanden hjælp med bare. Fuld halvrum. Så tager man lige sådan en lille frisk i her. Den her, det er den nemmest lige at tage med. Den kan også holde til. Er det specielt, at det skal være sådan en til salat, man bruger? Det skal jo e. Ja, det skal det være Fordi så får e-smag. Det er i stedet for at lægge på e-tønder. Så lægger man det på her. Simpelthen, så koger du den simpelthen bare med ske i. Og den her er så smart. Det der, det er en vend magnet. Så er man en rigtig kok. Så når man i jern, så kan den jo holde sig her. Hvad er det, du gør der? Så tøver vi vinden op fra bunden over i den der. Hvor lærte det hen? Jeg lærte dengang, jeg gik på købberskole i Weinsberg. Der lavede vi icewine på den måde. Du prøver at se der, så kommer jeg varmen nedefra, og så stiger op igen og op om halvtag. Sådan der. Så kommer den helt rigtige købbervin. Det er samme måde, som begynder at lave HBMW'er. Er det vigtigt, hvad enden man starter fra der? Nej, det er sådan set underordningen. Det vigtige, det er bare, at du kommer ind til det der, og så den der, den tager man sådan lige med spids og kniv på den måde der. Hvor lærte det hen? Det var, når jeg lærte på appelsinskål. Så tager man sådan lige. Og kniv, det lærer jeg dengang, hvor jeg slatteri. Det er bedst til at skære en appelsin med. Hvad kan man også bruge i stedet for en kniv? Der kan man for eksempel bruge en sabel. Eller også kan man bruge en mågehammer. Det er bare, at appelsinen den bliver lidt mere flad over. Sådan her. Er det det bedste trick til at lige skære sig den sidste skive, eller hvad? Det er det der. Ja. Så har man gjort det. Så, ikke med dem. Hvor længe skal hvidvinsflasken gå med? Den skal bare stå indtil den er over vandhøjde, eller over vinhøjde hernede. Så ikke der det begynder nu. Det begynder at hjælpe. Sådan der. Så har jeg en sådan usselbælt træk her, hvis det er sådan, man ikke kan få det der hældt under nu. Så gør man sådan her. Der kan være flere forskellige muligheder. Den er faktisk rigtig god til, hvis det er. Sådan en som den der, hvor der er lidt hugl indeni. Den kan bruges. Der er faktisk en, der er rent rødbeder. Så gør man sådan her i flaskeåben. Der. Sådan der. Så skal du bare se. Så kan man lige holde den ned. Og skal du lige have en kluk lige at tørne med det. Så det er den. Sådan. Sådan. Og så. Så kan du også ikke, så står man bare med det på og vand tilbage. Så har man det alt det gå fra sådan en icewine. Det er jo væk. Og det der ser derinde, det er sådan set bare lige selve saft. Det sidste saft fra det der helt over. Det kan også godt. Man skal bare passe på, at man kan blive snydt af dem her. Hvis der er en, der er pest i sådan en flaske, den står ude, så kan jeg godt være en peste der. Men det er ikke det her tilfælde. Jeg vil sige, der er åben.
når man lige deler dem ud af appelsin, det er det, der gør, at de bliver sådan lidt ligesom en karibisk gløgg også, når man har appelsinen i. Og så giver man lige en tand med her på, sådan, på varm. Og så skal det her, det skal lige ovenpå appelsinen. Prøv at se det. Prøv at se. Som det smelter ud der på appelsinen. Kan man bruge andet end appelsin også? Det kan man godt. Man kan godt bruge citron. Det bliver lidt sukker. Hvad passer det bedre til med citroner så? Det passer meget bedre til for eksempel fiskefiléer. Så tager vi Earth Control jumbo-rosinen. Når det er jumbo-rosinen, det er fordi, det er dem elefanter, de giver der. Jumbo-elefanter. Igen med kniv. Først på den side, og den side. Det er det, der kaldes en halal-slagtning. Og så får en lige. Sådan. Det er det, der kaldes allehånde. Hvordan ved man, hvor mange rosiner der skal i? Der skal ikke sådan. Der er sådan der tilbage i posen. Så passer. Så kan man stille dem her, for de kan smages til. Sådan. Prøv at se. De dejlige appelsiner, der svæver rundt der. Sådan. Så skal vi have... Skal der ingen snaps i det der? Uden det kan smages til med alkohol, hvis man vil have. Hvad kan man bruge i stedet for snaps? Vand. Det bliver bare piskedeligt. Så når man tager man lige den skarpe kniv, man har, og man tager lige sådan en her. Har I taget det kanel, vi skal bruge? Nej, det er jo ikke det nu. Hvor har vi slipper? Den er her. Den der, det er til at slive kniv over. Så tager man først i den side der. Kommer galt afsted. Det er den svin. Herude, der har man den skarpe. Så tager man lige den. Og så tager man lige fingeren her ind med der. Så kan I godt se, så er der sådan en hul i den her. Det er så der, man kan stikke en finger igennem. Så kan man lige køre ned der for at se, når den skarpe op. Det er jo let at gøre på filmen. Når man så har gjort det, så hakker man lige her. Sådan. Så gør man det. Og når de når, de er så snittet samme vej, alle sammen fordi du kan godt mærke, at jeg lå mig i sådan en ræk før, og så blev han over. Så var de der. Soltørret aprikoser. Skal det være soltørret? Det skal være soltørret. Lige nu kommer skal smage nu. Ja, Kan man få månedtørret også? man kan også få månedtørret aprikoser. Så får jeg lige en anden cirkniv. Det er meget vigtigt. Så ilter man det, eller hvad? Så ilter man lige lidt med. Rødvin der har gæret og alt muligt også. Har I sørget for Det er det for at få til at bulle og koge. Hvad er det nu? Nej, du putter kraftedeme ikke kulør i. En anden madkulør. Kæft, hvor er det klamt. Jeg skal satme ikke have noget af det der. Det er helt 100 der. Er det det, man kalder niergløk så? Det bliver til nægegløkker. Okay. Man kan også skrive nu vejledning ud fra net, og skal man bruge dem? Ja, det skal man. Hvis man er spildt, så tager man op med dem. Sådan. Så er din mandarin også. Man får samme. Sådan. Væk med dem to der. Sådan. Gør noget, hvis man skærer sig lidt i fingre. Overhovedet ikke. Det bliver bare til blodappelsinen her. Så lige, hvis man har det, lidt dansk bihonning. Hvor kommer honning ellers fra? Det kommer fra bi og blomster. Se. Sådan en dansk bihonning. Så du kan. Det er produceret ved en bierhverv, det her. Så det er også på bikort. Det skal man føre over bikort, ja. Hvis man drikker mere end en glas, så skal man opføre som til skat på bikort.
Sådan. Hvor kan man finde opskriften henne? På en stor harddisk. Og jeg laver på samme måde hver gang. Og det er hemmeligt, og det må ikke komme ud. Hvad du har der i hånden? Det skal jeg vise dig, Henrik. Det er det, der lige gør det sidste. Det er sådan her. Det er sådan en elefantbusmand fra Tanzania. Se. Den bliver dem lige stille i. Og bare lad den der med her. Sådan. Et stykke elefantbusmand. Og multitasking, det er jo vigtigt, når man står på sådan her. Så skal man røre med begge hænder. Og kan man røre sammen af, så er det rigtig godt. Men modsat sin vej. Og afrom. Så. Hun blev busmand og så er jo jul nu. Så er det noget, der skal ligge. Hvad er det? Vi holder lige en kort pause. Ja, julesnaps. Så tilsætter man jo julesnaps, sådan at man er sikker på, at det har den rigtige smag. Der skal man passe på, fordi det er man nødt til at være lidt nøjsom med. Og lige være sikker på, at man får doseret helt rigtigt. Sådan der. Og så skal der røres. Sådan. Så er man sikker på, at det er smagt rigtigt til. Og så kommer doktorens en. Og hvad er det er? Det er der ingen, der får at vide. Prøv lige at lugte til det. Ej. Det er lige noget for Solle, det der. Og Peter. Der er Solle i det, der laver jeg et lille bryggeri sådan. Det skal være. Kan krydres med lidt citronsaft, hvis man tøver. Nå for helvede, den er plastik. Det må vi nok undvære det her gang, så. Ja. Pas på. Pas på hvad? Hvorfor? Fik du en vaniljestang i hjørnet? Ja. Ja, det er den ting, der ikke er i. Jeg tror, nu må sige, det er ikke. Jeg vil sige, det smager pragtfuldt. Smager godt. Du rører med over, godt det små. Kan du lide gløgg? Hvorfor lægger du under på? Så skulle lige det var på film. Ja, kom med det. Kom med det film. Hvorfor lidt rundepause inde i mit kontor? Nej, prøv lige at høre. Det er fordi, at man bruger jo noget, der er lavet på egefad. Det har vi ikke. Så bruger vi en egetræs. Er det populært? Nej. Og så soltørret aprikos. Ikke når jeg tænker på, at jeg har nogle gode godskier, der ikke var blevet ødelagt af at bruge det til det der. Nu lige der var en bytter her. Kan du få sådan en der, så tager jeg lige den her. Nu skal under med gløgg, det er ødelagt, og nu er du så egentlig ikke af plastik, og så står det Tupperware over. Har du også puttet rosinerne i med det samme? Ved du hvad? Når vi laver eksotisk, så skal det være sådan. Det er ligesom en laver i Karibien. Kraftet med gløgg i Karibien. Det er aldrig været. Nej. Til gengæld så har de heller aldrig fået gløgg. Nej, de har heller aldrig været heroppe ved dig. Det er helt vildt. Det får de nu. Hvad du laver der? Det her, det er meget ved. Det er jo endnu her. Det er sådan lidt en proces også. Der tror man simpelthen at fylde varmt vand lige oven i det is, der var i flaske der til sidst. Og der er der en helt speciel grund til. Det er fordi, når det er så vat, det er ikke let, så kan man hælde ud.